vil ikke styre folk, der snakker i telefon. Jeg hedder Pelle. Og jeg hedder Bertil. Og det her, det er kageprank. Det, I skal bruge til kageprank, det er balloner, en rigtig kage, en saks og bagepapir. Og så skal vi bruge noget flødeskum og noget krymmel og en dejskraber. Vi skal have en ballon til at sidde ned under al vores flødeskum, sådan så at når folk prøver at skære i vores kage, så springer den. Vi tager et stykke gaffatape, og så ruller vi det, sådan så den ligesom overlapper her. Så vi får sådan nogle små ruller af gaffatape. De her små gaffatape-ruller, dem laver vi bare nogle stykker af hernede i vores fad, sådan så vores ballon den kan sidde ordentligt fast. Er du ved at være der med den der ballon, eller hvad sker der? Der går lige på endnu, så kan jeg nok godt være der. Og se, så nu har vi vores ballon pustet op. Så vi folder vi den på gaffetapen her. Den behøver ikke sidde præcis hjemme i stuerne, men nogenlunde. Så nu har vi kommet ballon i hele bakken. Og det er lidt lige meget, hvordan du putter din flødeskum i starten. Fordi du wiper den fuldstændig. Sådan der. Jeg tror faktisk allerede, vi er ved at være der. Nu mangler vi sådan set kun et step, og det er at få pyntet kagen og få det til at se realistisk ud. Luksuriøst. Og så putter du bare bagepapiret ned, så det ligesom ligner, at den er blevet bagt. Nu skal vi så over til distraktionskagen. Yeah. Den, som ligesom skal distrahere vores offer. Man skal lige huske at fjerne papiret, så man ligesom ikke kan se, at den er falsk. Det skal jo ligne af en kage, man selv har lavet. Så putter vi lige noget flødeskum på. Så man kan se, at det er et barn, der har lavet den. Så synes jeg faktisk, det ser virkelig indbydende ud. Ja. Yeah. Så kan du bare lige drysse noget krymmel på. Lidt touch. Nu er begge vores kager egentlig klar. Vi får vores offer til at skære i den her kage, og får tage det stille og roligt. Så får vi så personen til at skære i den her kage. Så springer den, og så bang! Og der kommer flødeskum ud over det hele. Og så får personen sikkert et mega chok. Stor chok. Au revoir. Så vi kommer ned igen, og nu skal vi bare finde et offer til vores sindssyge kagebrænd. Er der en, der lige så snakker i telefon? Ja, der er en, der snakker i telefon. Det gør vi. Nå, ham der, ja. Undskyld, må vi låne dig i 2 minutter? Ja, vi er herude med Ultra, og vi har lavet nogle udfordringer. Ja. Så vi skal se, hvem der har lavet den bedste kage, og vi vil bare høre, om du vil bedømme det. Ja, hvordan skal jeg bedømme det? Vi skal smage på det. Hvis du bare skærer et lille stykke af den der, så kan du smage. Hvad er det for en kage? Det er en chokoladekage med kokos og flødeskum og krømme. Mm. Nu skal jeg lidt til den alle sejl. Ja. Yeah.